Halløjsa, guy, DK her. For et, et par måneder siden eller tre, så viste jeg jer verdens anden mindste termiske kamera. Det kommer fra Thermo Master. I dag har jeg fået fingrene i det absolut mindste kamera i verden, også termisk, og det kommer også fra Thermomaster. Master. Ja, det er lækre produkter her fra Thermomaster. Deres P2 her, og så deres P2 Pro, som er verdens absolut mindste termiske kamera. Top professionelle kameraer med meget, meget høj nøjagtighed. De er så små, så jeg tror næsten ikke engang, I kan se dem på den her afstand i videoen. Men P2 Pro'en, som er verdens mindste, som sagt, den har altså en funktion, som P2'eren ikke har det kunne være afgørende for dig, om du skulle vælge den ene eller den anden. Der er også en prisforskel på 100 euro, og så er der tit og ofte så er der noget kupon. Der må I lige kigge i beskrivelsen og kigge ind på Thermos Masters hjemmeside, om de kører noget kupon i øjeblikket. Men appen er fuldstændig det samme, funktionerne er fuldstændig det samme. Det har jeg også lavet i mit review på P2'eren, så der er ikke nogen grund til, at vi går det hele igennem der igen. Men lad os prøve en gang at kigge på forskellen. Hvad er det, P2-brugeren kan, som P2'eren ikke kan. For ellers så er de ret ens. Ja, jeg har taget lidt udstyr med i dag, og nogle af jer genkender måske det her. Det er et D1 miniboard, ESP-board. Og så P2'eren, som jeg lavede review på for nogle måneder tilbage. Hvis ikke du har set det review, så gå ind og se det. Der laver jeg en ret omfattende gennemgang af appen. Begge produkterne her P2'eren P2, P2 Pro'en bruger altså samme app har samme funktioner og det hele men selvfølgelig størrelsen er en af de helt store forskelle så er der også en forskel i pris på 100 dollar. 249 og 349 dollar. Så er der noget kuponkode, men der kan I lige gå ind og kigge på de links, jeg har lavet. Men p 2 broen kommer også med et lille stykke glas, der sættes på magnetisk, og det er en makrolinse. Det gør, at vi kan se SMD-komponenter ned til 0,25 og stadigvæk have et skarpt billede og sammen med Thermo Masters X3-funktion som fordobler opløsningen, så skulle vi altså få et ret godt view af det her bort her, selvom det er meget, meget små komponenter. Og så kan vi jo altså zoome op til 15 gange også på p 2 proeren 100 dollar i prisforskel, så du skal vurdere, om det er nødvendigt for dig at kunne se så små komponenter, eller du bare skal se større ting. Men der er altså også noget kuponkode, så prøv lige at kigge på det. Det ændrer sig jo fra tid til anden. Men lad os prøve begge kameraerne af. Jeg går ikke app og sådan noget igennem igen. Det har jeg lavet på P2'eren. Men vi skal da lige se forskellen på en P2 og så en P2 Pro i forhold til, når tingene er så små, som de er. Men lad os først prøve at smide p eren ind i min mobiltelefon her. Og så kan man sætte min telefon op til altid at starte appen. Når man sætter sin dunkel i, skal vi se om vi får et kamera billede her. Nu bliver det screen recordet, det her, så... Øh det er altså, hvad I kan se her. Hvis jeg filmer ned på min reol, kan I se, at min reol har et rimeligt varmt område. Der løber også noget rør op i loftet, som er varmt vand. Og herover, der sidder, hvis jeg lige flytter mig sådan, der sidder en som I kan se her. Og øh, hernede, et eller andet sted, det er svært at se. Men der er altså et øh, der. Jeg tror, det er der. Nu retter jeg min telefon direkte på. Det er altså D1 Mini-bordet. Som, øh, som sidder her. Lad os lige prøve en gang at sætte noget strøm til det. Nu er bordet helt koldt, så jeg forventer da, at øh, der sker lidt her på appen her, at det begynder at varme op. Jeg kan da se, at der bliver et varmt område deroppe i hjørnet, og jeg har ikke slået x3-funktionen til det forøger opløsningen, så det kan vi da lige gøre. Så får vi altså et lidt skarpere billede, selvom termiske billeder aldrig står helt knivskarpt. Vi kan selvfølgelig også ændre farven, så hvis jeg gik ned her, så kunne jeg få et sort-hvidt billede, og så se mit lille d-minibord lidt bedre. Men jeg får da i hvert fald nogle temperaturer her. Lad os bare hoppe tilbage til det gode gamle Iron Red-template farve schema her. Og på P2'en her, der skal jeg altså lige en 14-15 cm fra mit board her, før jeg får et nogenlunde skarpt billede. Men det er jo helt umuligt for mig at se nogle af de finere komponenter. Hvis jeg rykker mig tættere på, så er alting bare en stor blur. Det får vi ikke så meget ud af. Selvfølgelig kan jeg stadigvæk aflæse mine temperaturer, men jeg kan ikke se de enkelte komponenter, når det er så småt. Så lad os prøve en gang at sætte vores P2 Pro-modul i. Så har vi prøven aktiv, og igen, jeg kører X3-modellen eller funktionen, hvis jeg slår den fra, så får jeg noget mere blurry image. Men lad os bare gå tilbage til den, så fordobler vi der opløsningen. Det er også et ganske fint billede her, hvis jeg går tæt på, jamen, så får vi lidt af samme resultat som vi gjorde på vores P2. Men øh, til P2-brugeren, der følger jo altså et makroobjektiv med, så lad mig lige sætte det på en gang her. Det er bare via magneter, og så er historien en helt anden, for hvis jeg går tæt på her, så kan jeg altså se øh, de her små SMD-komponenter. Jeg kan også se den chip, der er heroppe, øh, som er nogen og 40 grader her. Det er lidt svært på det farveskema, jeg har valgt at se temperaturen but uh, you get the point. Jeg prøver lige på at stille skarpt her og holde min telefon stille, og så kan vi jo gå op i uh, to mode. Så kan vi se vores meget meget lille chip her meget meget præcist, og vi kan da se de omkringliggende komponenter. Nu kan jeg se, hvad for en chip jeg er ude efter. Og uh, den er 43,1 grad. Det er nok en voltage regulator jeg har fat i her. Så jeg rykker mig lidt tilbage på bordet. Og så lige får fokuseret så har jeg altså de små smd modstanden hernede i meget, meget lille, lille view her. Jeg kan zoome tilbage, og jeg kan også, skal jeg finde et andet sted, der er lidt varmt på det her board. Herovre var der også lidt varmt, så lad os prøve en gang at zoome ind her. Jeg får altså en, en udlæsning. Udover det makroobjektiv, så kan man altså zoome ind på komponenterne også. Så det er ikke noget problem at finde en, en øh, komponent, en meget, meget lille komponent, der er fejlet, hvis det er sådan noget arbejde, at man laver. Men øh, det er forskellen på p 2 Pro'eren, og P2'eren, det er altså det her makroobjektiv, og her ved siden af kan vi se vores USB-port, så kan I se, hvor småt det her er i forhold til, jeg kan prøve at zoome lidt, um, det er meget, meget småt, men øh, meget, meget fint, og X3-funktionen er slået til, nu slår jeg X3-funktionen fra, så får vi et lidt mere blurry billede. Men stadig et fint billede. Hvis vi slår X3 til igen, så får vi lige de her lidt ekstra skarpe kanter. Men øh, ekstremt fedt termisk kamera. Det er det bestemt det her. Det er lækre kameraer de her fra Thermomaster. De ved bestemt godt, hvad de gør. P2'eren og P2 Pro'eren. To ret fede termiske kameraer. Hvad for et du skal vælge. Det skal du selvfølgelig bestemme ud fra dit behov, men øh, sidder du og laver meget elektronik i meget, meget småt, så skal du tage en P2 Pro med en makro makrolinse øh, på, ellers så kan du godt klare dig med 249 dollar. Måske endda med noget kupon kan du komme under 200 dollars, Og så kan du vælge P2'eren, som er et super, super fint kamera til at fejlsøge på aircondition, elskabe osv. osv. Det var dagens video. Tak til Thermal Master for at sende mig både P2'eren og P2 Pro'eren. Det er super værdsat. Det er jo lækkert grej at få lov til at review. Kan I have det godt derude. Vi ses snart igen. Hygge. hej.